Jeppe og Nick er bedste venner, og de næste, der skal på scenen. Hvor er det fantastisk. I er varmet fuldstændig op, drenge. Klar. Der er 3 dommer dernede. Værsgo. Så skal I helst. Godt nok har vi ikke siddet her uendelig lang tid, men derfor kan man godt kede sig allerede på forhånd. Og jeg vil sige, at på baggrund af hvad jeg ser foran mig her, der keder jeg mig allerede frygteligt. I har stået derhjemme og tænkt, lad mig tage en rød hat på. Og hvis du tager en rød hat på, så tager jeg en høj sort hat på. Men jeg glæder mig allerede til voteringen. Lad mig sige det på den måde. Kom i gang, drengen, og spil ikke min tid mere. Sådan. Goddag, gåsehud. Er du sindssyg, hvor var det fedt. I er så overlegne, og jeg elsker sådan noget. Det var bare overraskelsesmomentet, der var surprise i det. I er så knalddygtige, altså. Det er helt vildt. Jeg er solgt. Tak. Det er således, at frøken Stein nogle gange lader følelserne løbe af med hende. Derfor er det godt, hun sidder sammen med nogle strikte herrer, som ikke lader sig rive med af pøblen, der applauderer. Men det er krafteddermame godt, det I laver. Det må jeg sige. Ja. Nå. Der kom den alligevel, hva'? Ja. Altså, bortset fra, I minder mig uheldigt meget om nogle rigtig beskidte drømme, jeg har. Ej, Hvordan er det at være inde i Martin Hals hoved? Jeg tror ikke, der er så meget plads. Tag blændende jer, vi ses! tak skal jeg. Hvor drenge, super fedt. Tillykke. Hvordan gjorde de det? Det ved jeg ikke. Men de kan noget, de der knægte. Ja, de har det, vi kalder talent. Ja. God aften alle sammen. Vi har fået den information, at der er placeret en bombe under scenen. Vi har derfor gjort det eneste rigtige og tilkaldt robotpolitiet. Vær venlig og forhold jer i ro.
Robotdrengene! Nick og Jeppe. Fantastisk. Sidst vi så jer, der var Peter Aalbæk jo ikke udbredt begejstret over jeres outfit, men det har I da i det mindste gjort noget ved. Hvad siger du til det, Peter? Og det er lige før, jeg beder om den røde hat kommer frem. Hvad skal det sige? Ja, jeg er ikke begejstret, hvis det skulle overraske dig lidt, min ven. De har da gjort lidt mere ud af det. Jamen altså, man kan jo gøre sig ud af det herfra til juleaften, men hvis ikke det begejstrer mig, så er det fuldstændig fløjtende ligegyldigt. Okay, så lad os gå væk fra tøjet, så lad os kigge på deres optræden i stedet for, hvad siger du til den? Peter. Jamen, dans er det, men spørgsmålet om ikke, at det er mere noget med for Vild med Svans frem for Talent 2008. Har du noget konstruktivt til drengene, Peter? Nej, fordi så er jeg kommet med det, søde. Det er godt, Julie. Så kan jeg så passende spørge dig. Var det lige så godt at se drengene den her gang, som det var sidst, du så? Det var endnu mere passende. Det var vildt godt. Det var simpelthen bare sådan en god idé, altså. Jeg vil bare ikke have, at det skulle stoppe. Jeg vil se mere og mere og mere og mere og mere. Og jeg synes altså, I skal videre. Jeg synes, I er så dygtige, og det er lige mig. Det er tale, man forstår det der. Martin Hall, Jeppe og Nicks show, det handler jo lidt sådan om tid og rum, og det er jo noget, du har været fortabt i mange år. Du må da være helt vild med den her optræden. Altså ikke synderligt. Faktisk så har jeg haft en tilsvarende oplevelse, hver gang jeg har set mig, der mindede mig lidt om mit forhold til Knud Romer, forfatteren. I starten kunne jeg overhovedet ikke fordrage det, men jeg elskede med virkelig at holde af det. Knud Romer, hvor end du er. Men jeg vil nok sige, at tøjet er jeg ikke specielt begejstret for, men I kan det, I gør. Jeg har kun et spørgsmål til mig, der bekymrer jer. Der bekymrer mig lidt omkring mine tanker om jer. Hvordan i alverden har I drenge sex? Svar mig ikke. Jamen, Martin, du bliver nødt til at svare. Kunne du lide det, eller kunne du ikke lide det? Jeg er rigtig begejstret for jeres dans. Hver gang har det taget mig lidt tid at synke ind i det på grund af jeres forfærdelige tøj. Jeg er ked af at sige. Synes du, at Nick og Jeppe skal have en plads videre i finalen, så sender du en sms til 1212 med teksten Talent 5. Tusind tak til Nick og Jeppe. Vi er nu lige ved at være ved vejs ende, og foran os, der venter der en nervepirrende afgørelse. Inden du begynder at bide negle, så skal vi lige omkring robotdrengene. Første gang jeg så Nick og Jeppe, så gav jeg dem ikke en chance. De kom ind og lignede nogle idioter. Hold kæft, sikkert på bundenrøv.
De havde en mærkelig, selvhøjtidlig, ironisk distance til det hele. Men så begyndte de at danse. Jeg var solgt. Det var genialt. Ej, hvor er det godt! Her havde vi nogle semifinalister. Færdig bedste. Hvad de kom med, var jo robotdrengene. Og for satan, hvor var det godt. Jeg troede, de var robotter. I skal videre. Jeg synes, I er så dygtige. Den, der har fået allerflest stemmer hos seerne i aften, er robotdrengene! Nu er det jo hjem og brygge et nyt show. Finde nogle federe tricks, finde nogle federe historier, finde nogle federe kostymer. Forhåbentlig kunne underholde publikum endnu bedre. Altså i aften, jeg tror, de skuffer mig. Men på den anden side skulle jeg altså ikke overraske. De tår røven på mig, og jeg står jublende, savlende og omfavner dem til sidst. Kære seere, nu skal der høre historien om det gode og det onde. Fortalt af robotdrengene. Sådan skal det gøres. Fantastisk. Helt fantastisk. Puha! Aalbæk! Det var jo kampen mellem det gode og det onde. Hvis side er du på? Kan I huske, hvad det sidste? Det var, jeg vislede til jer op på scenen. Hvad sagde jeg? Så er der krig. Så er der krig. Krigen er overstået. I har vundet. Wow! Endelig må han overgive sig. Martin Hall, robotdrengene, kan man sige, har også før imponeret dig. Har de gjort det igen i aften? Det har de, og jeg vil gerne lige bringe en metafor, en anekdote op. Kom der med den. Det er en finale, og det er lidt det samme, jeg har sagt til jer en gang, som desværre blev misforstået. Jeg har det med jer, som jeg har det med den glimrende forfatter. Kan du ikke gøre lidt hurtigere? Knud Romer. Første gang, jeg læste ham og så ham, kunne jeg ikke holde ham ud. Og nu
elsker jeg ham. Jeg vil ikke undvære ham for dronningen. Jeg har det på samme måde med jer. Sagt med Peter Aalbæks flade dansk. Det er kraftedeme godt. Tak. Julie, sidste akt på scenen i aften. Ja. Hvad har du at sige til Jeppe og Nick? Ja. Det var jo for mig i aften det bedste akt. Altså, det var simpelthen så fantastisk. I er jo professionelle. I er top-professionelle. Plus, at danse sådan der, med sådan timing, som I har. I må jo øve jer 24 timer i døgnet, og det skal I fandme have et bonuspoint for det er satme godt, det der. Nu har I også fået kostymerne med, I har fået historien med, I har fået hele lortet med. I har lært af de tæsk, I har fået, drengen, igennem programmet også. Ja. Nick og Jeppe, en kommentar til de kære dommere? Altså nu, det er rigtigt, vi arbejder 24 timer i døgnet. Vi blev faktisk færdige her i nat med vores sidste små lyde. Så vi er rigtig glade for. Laver I jeres egen lyde til det her? Ja. Come on. Sådan. Om det er nok til at vinde Talent 2008 Dommers kommentar, ja, det er du også med til at bestemme. Det kan du gøre på en sms med din mobiltelefon. Tast Talent 8 og send den til 1212, så stemmer du på robotdrengene, som altså skal vinde Talent 2008. Giv mig en stor hånd!